Hej, jeg hedder Lasse Pedersen, og jeg er lead stylist for TRESemmé i Danmark. Jeg skal vise jer nogle tendenser fra efteråret 2013, som vi lige har set til New York Fashion Week, hvor TRESemmé var officiel haircare-partner. Jeg vil nu vise jer en tilfældig og sexet frisure, som minder os lidt om 60'ernes Brigitte Bardot. Frisuren blev skabt til Tracy Reeses kollektion under New York Fashion Week. Inden jeg fyndtørrer håret, starter jeg med at spraye den her TRESemmés Heat Defense Spray i hele håret. Det gør jeg for at beskytte det mod varmebehandling. Så tager jeg min fyndtørrer og fyndtørrer hele håret tilfældigt med hovedet nedad. Jeg bruger kun mine fingerspidser og ikke nogen børste for at opnå mest mulig volume og tilfældighed. Så tager jeg TRESemmés Instant Refresh Dry Shampoo, som jeg bruger på hele overfladen af håret. Det gør jeg for at lave lidt ekstra volumen og for at lave overfladen mere mat og tilfældig. Så tager jeg min børste, og så deler jeg håret med den meget tilfældigt over til den ene side. Jeg trækker faktisk håret helt herover fra hovedets runding og frem i panden, hvor jeg så laver det her 60'er-agtige forhår, som jeg fastgør med en lille klemme. Og til sidst tager jeg den her Volume and Lift hårspray, som jeg løfter lidt. Jeg løfter håret med fingrene op over hvirvlen for ligesom igen at lave den her 60'er fornemmelse. Men jeg bruger kun fingrene, og ellers igen kigger håret igennem og kun bruger mine fingre til at sætte de sidste hår på plads. Og så nemt kan du få et sexet, skødesløst look, som vi så det til New York Fashion Week hos Tracy Reese.